Godmorgen, skal du have dig med? Det går rigtig godt. Folk de er vilde med plakaten. Eller med flyeren hedder det. Jamen det er et strandflag. Vi skal på stranden lidt senere. Så det glæder jeg mig til. Ja. Det er dog blevet bedst. Det går mega godt. Jeg synes faktisk, at der er mange, der gerne vil have vores flyer. Den er også rigtig fed, synes jeg. Budskabet er nye unge øjne i Aarhus. Både Christian og jeg er jo to nye kandidater. Det er mega fedt. Jeg håber også, at der er mange af de unge, der også tænker, at de vil stemme på nu. Så det er jo mig. Vi er op til faglig dag på Uni. I dag er vi til faglig dag på Aarhus Universitet, for at det er nogle færdsel for Christian og jeg. Hvor vi skal genere en masse unge mennesker. Vi bliver klogere på, at der er kommunalvalg her om 7 uger. Så jeg har fornøjelsen af at være op sammen med Mathilde, nummer 2 på Venstres liste. Så vi står egentlig bare her og mødes med alle eleverne og spreder gode liberale budskaber. Og vi har lidt læsestof med til de studerende. Og så er der bare god stemning, solen skinner, og det bliver en fremragende dag. Jamen, det var lige to, der rigtig gerne ville have flyer. Det var mega fedt. Det var en mega god dag. Der er mange, der har taget imod vores flyer, synes jeg. Men jeg tænker også, det er ved at være lidt slut. Der kommer lige en der. Værsgo. God dag. Tak. Den er fed.